Reach out and touch base. Gør det bare? Hey. Jo, tak. Sofia, skal jeg lave noget for dig? Så du og tager videoen eller hvad? Sig hej. Du hører det her musik også, for det er ordentligt syg gangster. Det er rigtigt nok. Prøv det der, det skal lige låne den der kasket. Ja, for vi er ordentligt syge gangster. Ej, I kommer med det der musik også. Det er bare ordentligt vildt. Det er vildt. Kun for syge gangster. Jeg får et trykspark lige med maven, ikke også? Så kommer det der snart. Trykspark. Så lige knytter også. Knytter er Ej, det er det videre med året. Det er så nice. Det der sådan helt. Ej, men. Danny. Det er et billede af.